Og så alle sammen. Yes. Vlog 2, tror jeg. Jeg har en etter, der er ved at redigere. Fordi nu har jeg fået Sony Vegas Pro. Hvad? Nej, det er den første video. Nå. Den første video, den lagde jeg lige der. Jeg har tænkt på at slette den, men nej. Og som der er mange af jer, der ved, så ved jeg godt, hvad jeg filmer med. Yes. Jeg filmer med et Sony Alpha 37 med rotationsskærm. Så det er derfor, Det sagde hun også godt. Vi kan lige prøve at zoome lidt ud, så tror jeg bedre, man kan se. Sådan der, så kan man se os begge. Det var Gameren 46. det gør sgu ikke noget. Jeg drikker faktisk kun lige. Nu er jeg så bakken. Hvad skal vi starte med? Det ved jeg sgu da ikke. Starte med noget helt lidt mere op. Okay. Jeg får sikkert meget hate ud af det her, men hate er sgu hate. Så prøver vi at lave en fucking dårlig barspin. Det er sgu da fint. Fucking dårlig, fordi mange de tager den der, og så skubber de den her over, altså. Jeg skal lige prøve at se, hvordan Det er sådan en drejer. Hele verden drejer rundt. Tag mig. Jeg gør sådan her. Altså... Skate face. Og så skal vi prøve en release. Og skal vi så bruge den 360? Ja. Det var dårligt. Det er sgu da bedre end det, jeg vil gøre. Det var også dårligt. Ej, min mamma i Aarhus, det er ikke. Så var en lille dreng. Han skulle prøve at lave en 180, så fik jeg den. Og den der gode sammen, der lille dreng. Guys, leave him alone. Prøv lige at lave det face igen. Guys, leave him alone. Disgusting. Det Det var fint nok. Men jeg håber, at vi stille nogle askeby, så jeg kan tage dem op. Og et øje. er der egentlig flere, så ikke snor jeg med. Men I må ikke gerne lige vælge at stille nogle askeby, så subscribe, like og dele mig på sociale medier. Det er meget fint ord, jeg har fået fat i der. Magneten. Magneten. Den er mega nem. Der har jeg det. Ikke zoom altså. Niller skal tilbage på sygehospitalet. Hvad? Niller skal tilbage til sygehospitalet, fordi han er retarderet. Hold nu kæft. Men jeg tror, det var det. Flot slutning, Markus. Mange så. Men ja. Det er en fortællerstemme. Hvad var det for? Hvad? Men ja. Like, subscribe, Ups, jeg tabte. del. Bare på de sociale medier. Så ja. Hej hej.